Hej sammen, og velkommen til. I dag der skal vi lave en band challenge. Og alt det vi siger i den her video, det er slet ikke ment om serveren. Og hvis ham der har bandet os, hvis vi gennemfører den selv her i videoen, så er det slet ikke ment. Men lad os da bare komme i gang. Er det begyndt? Ja. Jeg kan ikke skrive lavet. Jo, vi kan. Nej, jeg kan ikke. Hvordan kan du ikke skrive? Altså, når jeg skriver noget, jeg gør. Mm. Der er ingen, du kan sende et svar til. Jeg kan godt skrive. Du kan blive muted for, når du skriver i offentlig chat for at finde. Jeg kan ikke skrive for nogen. Jeg blev muted. Er du også logget? Nej. Lav, jeg kan slet ikke skrive sådan nogle, hvis jeg går. Det ved jeg ikke. Jeg vil ud. Hvad laver man egentlig i en fake? Åh, fuck. Jeg røg ud af det. Hold lige her. Går jeg ind igen? Lav, kan du godt, man kan godt dø. Lav, jeg skal bare gå ud ind igen, eller hvad? Hvad? Kom nu, mand. Jeg vil gerne blive bandet. Hvad er en fuck? Okay. Hvorfor? Laura, jeg kan slet ikke skrive sådan noget. Nej, det kan jeg heller ikke. Står der et eller andet på engelsk? Nej, der er så, at der er ingen, du kan sende et svar til. Yes! Jeg blev bandet! Jeg har ikke klaret band challenge. Det er jo ikke sjovt, at vi ikke kan. Laura, nej, skrev Magnus. Jeg blev muted, og det tror jeg også, du kan. Yes! Jeg har bandet i 24 timer. Rolf, kan du ikke skrive noget? Nej, fordi jeg blev muted. Nå, men det var den her video. Jeg håber, I kan lide, og vi